Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbas, min kanal. Velkommen til. Sådan ser jeg ud. Jeg tror nok, det er noget. Ellers så bilder vi bare ind, at jeg ser sådan ud. Og så håber vi på det bedste. Resten er animeret. Sikkert en ævle ferie. Jeg ved det godt. Så er det... Anyways. Jeg er... Jeg ved godt, den ikke er der. Overraskelse. Momentet. Vi skal ud køre. Rul introen. Så det... Altså... Jeg står på vej ud af døren. Hvorfor gør jeg det? Jo, det gør jeg simpelthen, fordi jeg skal til Nibe og lave... Jeg ved ikke, om jeg tør kalde det et fotoshoot, fordi det er faktisk noget, der hedder TPF. Og det står for Time for Practice. Så det er en fotograf og en model, der tager ud og øver sig i at skyde. Hvis man har en idé, så går man derind, så foreslår man, så finder man ud af, hvordan ser det egentlig ud. Er det noget, der kan bruges til noget? Er det noget, man gider? Er det noget, der... Et eller andet. Og så kan man så køre med den, hvis man synes, det var faktisk en rigtig fed idé. Og hvis der er nogen, der hopper med på den og sådan noget, så kan du få folk til det, og så... Tager man ud, så tager man de her billeder her. Og det bruger jeg faktisk... Det bruger jeg ikke meget tid på, men det er anden gang, jeg gør det her. Så jeg synes faktisk, det er super fedt. Og det er den samme person, som jeg brugte sidste gang. Den her gang, det er det hende og hendes datter. Sidste gang, der lånte jeg bare hendes datter til 3-4 billeder i slutningen, som I så ikke får at se. Fordi hun synes ikke, hun var klar med makeup og sådan hårdt sat og sådan noget. Så nu er jeg lidt spændt på at se, hvordan de ser ud, når vi kommer derop i dag. Vi rejser let, skulle jeg til at sige. Og det er ikke fordi, jeg tager en helikopter og så flyver fra det ene sted til det andet sted. Som der holder en helikopter lige herude på min parkeringsplads. Nej, det er slet ikke der, vi er. Nej, når jeg mener, vi rejser let, så er det fordi, der er jer. Og så er der den her. Det er alt, hvad jeg tager med i dag. Jeg kan godt se, du er lidt chokeret der faktisk også, fordi jeg har altid lys, stativer, stativlys, lys og tripod. Jeg hedder det ikke en tripod. Et træben, stativ, kan man nok kalde det. Hvis det er dansk, vi snakker, og det er det jo sådan set. Det må vi erkende. Vi må erkende, det er dansk. Vi må erkende, det er dansk, det vi bruger. Så jeg mangler sådan set bare mine nøgler, og så er vi klar. Altså, de er stadig med os. Jeg tænker bare, at vi ses ude i køretøjet, når jeg er godt... Når jeg... Det var da utroligt, der er kommet så mange af dem. Når jeg er på farten, så tænker vi ses derude. Okay day, miserable, okay day. Så, lige midten af sådan en DJ Chester-nummer der, der bliver jeg nok lige nødt til at informere om, at vi er halvvejs. Solen skinner. Det er rigtig, rigtig træls, faktisk, for det er en af de svære tidspunkter, eller en af de svære, det er en af de svære omstændigheder, hedder det nok nærmere. Ja, det hedder det nok. Det er en af de svære omstændigheder at tage billeder under, det er, når der er direkte stærk sol, ingen skyer, ikke noget som helst. Jeg vil hellere have haft et tyndt lag, jævnt skydække. Det vil jeg faktisk hellere have haft. Så er omstændighederne været helt perfekte. Så har vi fået nogle super gode billeder. Nu skal jeg tage højde for de her solens effekter på direkte hud i et kamera. Så det er noget pølse. Men det kan der selvfølgelig tages højde for, det ved jeg godt. Men det vil bare have været helt optimalt, at man har lagt det et andet sted end kl. 12. Hvor solen er stået lige oppe i himlen. Så det er noget puls. Men det skal nu nok blive godt alligevel. Det er jo godt med udfordringer, siger de. Og det er også vigtigt, at man øver sig i at tage billeder midt på dagen. Fordi der er rigtig mange fotografer, der faktisk har svært ved at tage billeder midt på dagen, fordi at de ved, at der er det her, der hedder den gyldne time. Der er rigtig mange fotografer, der gerne vil tage billeder der, fordi at der er lyset helt perfekt og sådan noget. Det kan godt være, at lyset er helt perfekt, men hvad med resten af dagen? Jamen, hvad med resten af dagen? Jeg skulle da også gerne kunne tage nogle billeder, ikke? Så øvelse gør mester. Og det er det, jeg skal gøre. Det er det, jeg er i gang med. Det er det, vi skal tage. Det bliver så godt, det bliver så godt, det bliver så godt. Halvvejs. Tilbage til DJ Chester, som I lige afbrød mig med i. Ej, det er ikke halvt inden, men... Nummer der er 7 minutter og 23 sekunder, og... Vi er 4 minutter og 52 sekunder inden.
Så har du selv lavet hovedregningen. Jeg gider simpelthen ikke. Ikke i dag. Det er lørdag. Gider ikke. Jeg går den ikke, ne? Godt, så. Fortsætter mod Nive. Chester. Jeg ved forresten heller ikke, om de er okay med, om jeg kommer og videokamera dem. Altså filmer dem. For det har jeg ikke snakket med dem om. Jeg har startet kameraet, så håber jeg lidt på, at jeg kan få et eller andet... med på vejen undervejs. Som jeg eventuelt kunne bruge til at vise jer, til at undervise, til at gøre det, jeg nu gør. Laver en lille video omkring et eller andet, som jeg har været ude at lave, og så er det det. Og er den så inspirerende, er den så lærerig samtidig, så er det jo bare fedt, og så lager vi lige ind på face. Sådan. Ganske snart i Nibe. Jeg vil bare lige informere om, at jeg ikke har fortalt dem det der med det der kamera. Jeg fortalte dem om, at vi skal ud og skyde billeder, selvfølgelig, det skal man bruge kamera til. Men det derovre, det har jeg ikke fortalt dem. Så det, jeg tager lige, og så kører lige derned, og så siger hej dag og sådan noget der. Jeg har planer om at lave en video, hvis det er okay med jer. Og hvis ikke, så skal jeg nok holde jer ud af billedet. Hvis de ikke har lyst. Det er også en form for at vise dem lige respekt, ikke? Så det gør vi. Ja, det gør vi. Og hvis der er noget, de siger, det her, det ønsker de ikke at have med, så skal det ikke med. Det er det der med, at man skal jo gerne respektere det samarbejde, man har med andre. Det er jo en måde at komme længere på og lære noget af på os. Ja, den er ikke helt god, den labrin, han lavede der. Det tredje gear, det var ikke så hurtigt, som jeg regnede med. Jeg sad også overvejet, at vi skulle rykke ned i anden. Kan det så betale sig, hvis jeg så skal... Næh. Det er ked af. Til dig, der kører en hvid bil bagved. Det er ked af. Men du er heller ikke helt oppe at kysse med din frontbumper. Fange lidt eller anden acceleration, men du skulle selvfølgelig slippe din fod fra speederen. Spørgsmålet er, om du kommer med 90 derudefra, så er det ikke okay, og det ved du også godt. Du ved det godt selv, dog. Slut herfra. Tilbage til Sortskær. Velkommen til skoven. Der er altså to personer herovre bag ved et eller andet sted, og de ønsker ikke at deltage i det her. De vil gerne bare være i de der stive formater der. Så det er okay, det er fair nok, det accepterer vi. Jeg har været oppe på bakketoppen heroppe bagved, og så har vi kigget lidt efter noget, der hedder spil og spænding. Og der fandt jeg et træ, der var væltet, og det tror jeg faktisk var ret interessant at lige have dem til at stå i nærheden af det. Jeg har nogle idéer om, at de skal stå sådan der, men det kan du ikke se, fordi så der tror jeg bare, at jeg dropper nogle billeder ind, hvis jeg får lov til det. Og hvis ikke, så lader vi være med det. Men så må du forestille dig, hvad det er, jeg forklarer, eller så forsøger jeg at beskrive det noget bedre senere hen. Okay. Men vi er ude i skoven. Vi er over ved noget, der hedder Hestepladsen, den ligger der. Så det er sgu åbenbart et populært sted. Der er noget med noget musik i det her område også. En festival, der hedder Nibe Festivalen. Der er nogen, der kender den, der er nogen, der ikke kender den. Og det er okay. Så tager jeg med kamera, og så fiser jeg op bagved. Og så skulle vi gerne prøve at se, om vi kan få det til at blive til noget. Cool. Det kan vi godt se, det ser da spændende ud, gør det ikke? Det ser da interessant ud. Det er jo ikke bare... Ligesom det derovre for eksempel, det er bare skov, ikke? Kommer lige noget spil der, ikke? Med nogle grene, der går på tværs af alt det der lige noget opret. Så det gør vi lige. Det er det, vi gør. Yeah! Så jeg smider en taske lige der. Vi har prøvet noget forskelligt her ved den her træstamme her, så det er bare så fint. Så nu går vi lige videre og ser, om vi kan finde et andet sted, hvor det eventuelt også kan bruges nogle billeder og noget. Vi fandt en træstamme, en træting, der lå ned. Den prøvede vi også at bruge. Og så havde jeg ellers bare prøvet at tage dem, mens de stod op i nogle forskellige situationer. Og så havde vi kaffepause. Eller det hedder så nok ikke, for der var ingen af os, der drak kaffe. Så hedder det nok mere sådan en sodavandspause. Og der tog jeg også nogle billeder, og de røg og sådan noget, det tog jeg også nogle billeder af. Jeg ved ikke, om det er upopulært, det har jeg godt hørt noget snakke om, at der var en, der sagde, man skal ikke drikke bajer eller noget som helst ind på YouTube, fordi så er man bare upopulær, og så mister man en masse seere. Altså, så er det bare sådan livet det er, ikke også? Men, lige ude i solen der med jer. Vi kigger lige videre efter en anden sted og prøver at tage nogle billeder over.
Vi er ude i skoven, så kan vi så godt udnytte den jo. Det var en fin dag. Det var en fin dag. Hvad siger du? Nå, nej, bare lige kigge op. Nå. Det var simpelthen de to modeller. Nu går de for i dag, og tak for dem, og det var helt vildt hyggeligt. Og jeg har været rundt i skoven her, sådan lidt histerpister her, og vi har prøvet noget med noget kugle. Jeg husker min glaskugle for en gang skyld, så den har jeg prøvet at få skudt nogle billeder af, men det synes jeg faktisk var mega fedt. Vi har brugt de her bregner her, der har været noget lys, og sådan, der er blevet taget lidt forskellige billeder i forskellige positioner. Det er så hovedsageligt skov. Vi havde snakket lidt om, at der skulle være noget strandværk og noget vand og noget, men det blev det ikke til, fordi vi... Ja, pigebarn, hun har slået sin fus på sofaen. Hun er åbenbart op og slået smæk over. Og så siger hun, hun er rigtig, rigtig ned til vandet, og den hæver, den putter sand ind under, og det bliver noget værre noget. Og sådan. Hun er lidt øm over for sin fod. Så vi har valgt at lade være, og så siger vi, det var det. Skoven, det blev for i dag. Og så tager jeg hjem igen. Og så de er åbenbart fresh på nogle flere billeder en anden dag, når de har mere skud, overskud og energi til det formål. Så indtil da... Så bliver det vist bare lige i skoven for i dag. Så er jeg den der smuttet. Så skal jeg lige køre de to høns hjem. Og så er jeg på vej hjem her også. Skal vi hjem og se. Der er nok en anden video, jeg skal have lavet, tænker jeg. Så det passer jo egentlig udmærket. Med tid i overskud. Klokken er kun 13. Så vi brugte 2 timer i skoven nu, og vi er blevet fuldstændig spist af de der mugger. Det er mugger. Godt. Jeg smutter. Ud at køre. Høns hjem. Nu er kører med de, ja, de skøre høns. Jeg havde en bil bag ved mig. Jeg var stærkt opvist om, den vil bare lige komme sådan noget. Lige ret forbi mig, det gør han slet ikke. Jeg har faktisk valgt at trække lidt baglæns sted. Men han havde tårnet med at komme op, og så tænkte jeg, nu overhaler jeg. Så jeg bare lige vise, hvor hurtigt nogen bil lige kører herude. Men det kører jeg så ikke, det kan jeg så ikke bruge den. Den slinger så også, den kører også og laver en masse mærkelige ting. Så det er derfor, den tog afstand. Godt. Når alt det så er sagt, skal vi så komme ind til pointen her. Ja tak. Jeg er på vej hjemover. Jeg har været på fotoshoot. Det var helt hyggeligt. Fik nogle gode billeder, nogle specielle billeder, nogle anderledes billeder, nogle billeder. Jeg fik nogle billeder. Tidt og ofte så er det mine tanker. Men jeg vil gerne have modellen deltager. Jeg synes, at modellen nok kom med nogle billeder om, hvordan den godt kunne tænke sig, at motivet skulle være, når vi er færdige. Og så havde jeg så et forsøg, når jeg nu alligevel havde fat i 2 kaniner på en gang, så kunne jeg lige prøve noget af. Jeg prøvede noget af med glaskuglen, det synes jeg måske, der kom nogle gode resultater ud af. Det er lidt spændt på at se. Fordi det er faktisk ret svært at stå og gøre det alene. Det er monster svært at gøre det alene. Så derfor så var det faktisk mega fedt, at de at de fik en kugle sat i hånden, og så sagde de, hvad skal jeg med den? Hold den der. Nå, så gjorde det. Problem løst. Og det synes jeg bare, det er fedt sådan noget. Det lager vi ind på feten. Så jeg får det ud af, at jeg gerne vil, tror jeg. Nu skal jeg glæde mig til at komme hjem og så se, hvad der egentlig er kommet på de her forskellige billeder her, vi har fået lavet ude i skoven. Nu får I sollys lige ind i ansigtet, det beklager jeg selvfølgelig. Så venter jeg lige med at snakke. Sådan, ingen sollys i ansigtet. Det er fedt. På vej hjem for at se de her billeder der, måske, det kan godt være, at jeg lige skal lave en video først. Det må vi lige se på. Jeg skal bare være sikker på, at jeg får det i kassen. Jeg gerne vil have kassen i dag. Og så vil jeg gerne have kigget på nogle andre billeder, jeg har fået taget hen over tid også. Der er nogle køer, jeg også gerne vil have kigget på, og nogle billeder af noget markværk, jeg også gerne vil have kigget på. Så der er lige lidt forskelligt, hvor jeg gerne tænker, at det skal jeg lige have kigget lidt nærmere på, fordi jeg har ikke haft tid, jeg har ikke haft lyst, jeg har ikke haft energi til at sætte mig ned og kigge på det. Hvad siger man? I'm a tricky happy guy. I'm a tricky happy guy. Så der ryger også en del billeder i kassen, når jeg står der og snipsnapper fotos. Og det er jo lidt træls et eller andet sted. Fordi når man så kommer hjem, så er der mange at kigge igennem. Sidste gang, der tror der var 1200, men det er så åbenbart, det kan man så også lige til at tænke på. 1200 filer i alt. Det giver så en halvering, fordi jeg får 2 filtyper lagt ind på mit kort. Den ene det er RAW, og den anden det er JPG. Og jeg tager som regel den her mellemstørrelse af JPG, så jeg tænker, at det er stadigvæk en god kvalitet. Jeg kan stadigvæk se, hvad jeg gerne går efter på billederne og sådan noget. Og andre gange, så tænker jeg, nej, ikke så meget. Så jeg er på vej hjem over. Nu skal jeg hjem og kigge billeder. Glæder mig faktisk lidt til at se, hvad der er kommet ind. Det er det, ja.
Så tilbage til Chest derovre. Han er ved at være færdig med sit 8 minutter og 45 sekunder så langt nummer. Han kører på 7.54 lige i øjeblikket. Så det vi lige tager hul på i sidste minut. Var det info, du kunne bruge til noget? Nej. Nej, det var det ikke. Ligegyldig info. Vigtig vi, ligegyldig info. Tak for den jingle. Nethold. Sådan der, vi er endelig landet hjemme. Garage, ja, det er garage. Og vi er simpelthen i garage, det er faktisk bare det, hvor han står og siger. Så ved du det. I tilfælde, at du ikke kommer så meget på kanalen, så har vi lige den her. Det er lokale brumænske reklame. Yes. Very good, Danielsson. Jamen tak skal du have, tak skal du have. Det er godt lavet. Jamen det synes jeg faktisk også, det er. Det er, som du selv har gættet, håber jeg. Perleplade. Jeg har selv lavet den. Jeg er lidt stolt. Jeg har faktisk fået ros for den til senest om dagen. Der var en, der kiggede ind i bagsmækken, så sagde den, hold da, har du så lavet den? Ja, det har jeg. Jeg er faktisk lidt glad for den. Den er faktisk lidt. Og så har jeg også en over i bussen. Det er overhovedet ikke nogen, der ligner hinanden, eller matcher hinanden, eller noget som helst. Men jeg synes faktisk, det er en god perleplade. Og jeg er stolt over mig, jeg har selv lavet den. Og det skulle forestille en form for graffiti på en way. Det ved jeg sikkert, om det gør. Vi har lige været op og hente nogle mælk, og så kom jeg til at like nogle is her i går. Og så kom jeg til at skrive to kasser på de is der i går. Det var ikke så heldigt. Det var 300 kroner is lige ud, men okay. Spar, hvad var det, det var? Åh, hvad var det, det var? De kører nogle vanvittige tilbud lige i øjeblikket. For 150 kroner, 20 magnum. Det synes jeg også er vildt. Jeg tror, det er noget med 320 af normal pris eller sådan noget. Så det synes jeg er en god besparelse. Og så har jeg jo fået... Ja, jeg er jo som sagt landet herhjemme, så nu skal jeg lige pille kortet ud af kameraet og se, hvad der er på de her... se, hvad der er på de billeder, jeg har taget. Det glæder mig lidt til at se, hvad jeg helt præcis har fået skudt i hus. Det gør mig sådan but. Og så ind i computeren, but. Så kan man så se de fine billeder, man har fået taget ude i skoven. Fordi i dag, der var jeg i skov. Så det ja. Ved I hvad? Jeg gider ikke lade hænge her længere. Vi skal finde på noget andet at lave. Men tak fordi I kiggede ind. Det var super sødt af jer. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende.